Fredag 21. januar. Klokken er 7.59. Og her er vi så på huset sammen med Emil, fordi jeg har fået corona. Og vi ved ikke, om Emil er immun, eller vi var nemlig sammen alle dagene op til at fik det. Chancen er stor. Jeg er op til tidligere, fordi jeg skal online skole med i hans ord lige videre. Han skal først på arbejde her om en time. Jeg vil lige børste mine tænder, og så vil jeg gå ind i stuen og sætte mig med i skolen. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. Nu vil jeg bare lægge mig her i sofaen. On each and every day, the past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better. Vi har altså historie nu, og jeg er lidt en tidslinje over velfærdsdaterne og sådan noget, så. This time, I thought I would never be fine. Okay, se. Fuck, jeg er træt, mand. Fuck, jeg er færdig med første time historie. Kan du komme væk? Det nu, fordi at, jeg skulle have lavet øjenvipper her for en uge siden, men så fik jeg corona. Så kunne jeg ikke eller få lavet øjenvipper alligevel, sjovt nok, så det glæder jeg mig meget, meget til at få lavet og fikset. Og jeg vil gerne i bad nu, men jeg har time lige om lidt, om sådan 5 minutter, så jeg kan ikke rigtig nå det, men nu må jeg se, hvad vi skal, så kan det være, at jeg lige kan smutte i bad alligevel. Nå. Nu arbejder jeg, Emil. Okay, de skulle sidde og spille i klassen, og det kan vi jo ikke rigtig være med til os derhjemme. Der er også andre, der er ramt af corona i klassen. Så jeg tænker lige, at jeg vil gå i bad. Hvad fanden har han lavet her med det her? Okay nok. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Den her, og så bagefter den her. Hey! Hold da, hvad sker der? Nu er klokken på 10, og vi er lidt sultne, så vi vil lave en smoothie. Jeg skal lige være sikker på, at vi har en blender. Det er skønt. Ja. Det gør jeg da ikke. Jo. Nej. Du skal lave energi. Hvad så er det sådan? Den står lidt ustabilt. Det er vist dig, der skal passe på her. Det er frosne bær hernede i fryseren. Vi har mango, hembær, blåbær. Det skal vi bruge. Bananer. Til vores smoothie. En banana i. Vi tager med det. Vi har altså ikke, vi har ikke proppet 3 poser bær i. De var alle sammen åbne, så. Og hvad laver du herovre? Du laver simpelthen bacon. Og hvor mange skal der være? Sådan klar. Kan du hjælpe mig? Der er ikke noget låg her til, så vi er nødt til at putte en avocado på. Den, der vi har her i sommerhuset. Se lige en flot farve. Og du laver simpelthen æg her. Så er der også en krydderbold her over resten. Det er for sjovt. Du er så sjov, jo. Det er jo derfor. Det er derfor, jeg er sammen med dig. Ja. Nej! Så hygger vi, hva'? Med svampebob. Nu skal han ud og handle ind, fordi vi skal have noget aftensmad jo, og jeg må ikke komme over, fordi
Jeg har corona, så det giver sig selv. Han har ikke corona nu. Han fik også en test i går og var stadig negativ. Og han har jo haft det for et halvt år siden, så vi tror måske ikke, han kan få det. Ja, yeah, jeg er immun. Nu skal han ud og købe ind, og han tager jer med. Så må vi se, hvor godt det går. Ikke også? Hvad sker det? Hvad? Se, han der ringer. Hej. Kig lige. Ja. Ej, vi filmer vlog. Bum bum. Åh, banger. Hvad slukker jeg det her? Whoop whoop, så er vi her. Jeg er fucking travlt. Så, noget andet. Bro, jeg fik ikke optaget. Jeg fik stress. Skal du have den her? Mmm, hvad? Hvad er det her? Det er til dig. Jeg skal ikke have dumme. Brun! Brun! Hvad kan man da se det? Ej, prøv. Ej, den er blevet brun. Har du fået næseplod? Hvad sker der? Nej, det er fucking sjovt det her. Tatuerer mig. Cut on the camera. Nej, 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 nej. Det er ikke sjovt. Det der sker nu er, at vi skal ud og gå tur, fordi at vi har ikke været udenfor i vildt lang tid. Og vi må godt gå tur her, når der ikke er nogen mennesker. Ej, min hvorfor den så lav nede, altså? Så lad os get dressed. What the news? Det gør også, han fjerner aldrig mit fravær. Er du dum eller hvad? Dum eller hvad? Hey, vi skulle da gå derned. Vi skal ud og gå tur. Så har du taget bilen af med. Skal vi fjerne de her grene, så? Hvad er det? Jeg har aldrig været så tæt. Så kommer han. Nej, de løb. Den stod bare lige foran os. Ja. Måske er det det, vi kan høre udenfor, når den går rundt. Hold da op, hva'? Du skal ikke gå. Du kan ikke følge med. Nej, stop. Sagen er den, det der hus, det er forladt. Og det ser ret nøjeren ud. Og jeg vil gerne ind og explore, fordi jeg er en explorer. Det kan jeg ikke, det er ulovligt. Det er ikke ulovligt, der er ikke nogen, der bor der. Nej, vi gør det, kan det være ånden at komme efter os. Det håber jeg, de kan bare komme ind. Kan man se, at det ser nøjeren ud? Lad os gøre det, ja. Lad være med at sige sådan noget. Her. Kom. Det hele er faldet sammen derinde. Skal vi købe grunden? Lad os gøre det. Jeg slukker på en ting. Ja, du holder kameraet. Nej. Så slukker jeg det ikke, så kører det. Der er også godt lys her. Nu er vi simpelthen kommet hjem igen. Nej, nej, nej. Ikke længere ned, ikke længere ned. Ikke længere ned. Nogle gør det, du har fanget dig her. One eternity later. Are you feeling upset? Change everything. The stage of your journey. Nu er klokken blevet omkring 6. Og Emil han sover stadigvæk. Men jeg tænker i hvert fald, at jeg vil begynde at lave noget mad. Og vi har købt ind til sådan noget nudelret. Og jeg tænker bare at improvisere. Det er egentlig bare det her, der skal skæres. Nu begynder jeg lige så stille at ligne noget mad. Og jeg har ingen anelse om,
det smager godt eller ej, for jeg har puttet alt muligt mærkeligt i. Det bliver spændende. Jeg håber. Så er der serveret, og hvad er det, du har gang i herovre? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke om det her, det er bare faktisk kun lige. Nej, hvor fint, hva'? Hvad sker der? Hvad er det, du laver? Jeg prøver det lige af. Åh, oh, du er stærk, frut! Skal vi spille Stratego? Ja. Jeg finder snacks. Du finder Stratego. God for det. Vi har haft Stratego-aften i går. Hun vandt første gang. Lad... Skal Emil prøve at slå mig i dag? Så spillede vi anden gang, der vandt jeg. Er det her ikke false advertisement, når der er et plastiksugerør, og så dem, jeg får med det pap? Som er bare ikke sikker. Ihhh, hvad dårligt. Det her, det er altså det, vi har gang i lige nu. Vores Stratego-aften. Jeg vinder selvfølgelig. Der var en, der blev sur. Jeg vandt det! Hold kæft, hvor jeg er god. High five. Du skal ikke være en dårlig taber. Wifey material. Det vil altså sige, der er ikke... Kæft, jeg skal ikke wife. Dans frem tilbage. Hvad får du nu, brud? Du har lige siddet og spist 2 portioner. Jeg spiste 1 portion. Okay. Og så begynder du at optage nu, hvor jeg er i gang med min x eller andet portion. Du får bare mig til at lige sidde i jorden. Oh, fucking cool. Har du lavet morgenmad? Ja, brud. Kom og se. Nej, mamma. I'm bring your booty back. Det er værd. Prøv her, du får så meget slag. Vi skal lave TikTok slag. Nej, det skal ikke. Jeg ved ikke, hvorfor der er så meget vasketøj i det her hus. Altså, min far han har jo vasket hele huset. Det var nok den dårligste TikTok, jeg har lavet til dato, faktisk. It was at this moment that he knew. He fucked up. Simon, det var ikke så godt. Undskyld, far. Fedt. Så vågnede vi. YouTube, det er genialt. Det har jeg ikke på scenen. Man kan ikke engang se, den er gået i stykker. Det er kun bagved, den er gået i stykker. Det er bare det her, jeg har i hånden ud. Det er genialt. Så nu har jeg altså skrevet, at vi kommer til at smadre den. Så nu skal vi se, hvad hans reaktion er på det. Det er ikke et stort problem. Pas på, at det ikke kæft en sød far, jeg har. Hej. Nå, men der sker jo det, at vi skal ud og købe morgenmad nu. Og jeg må for en gang skyld komme med og købe ind, fordi at nu er der simpelthen gået 7 dage siden, at jeg fik konstateret corona. Og jeg har ikke haft nogen symptomer overhovedet på noget tidspunkt, så derfor fik jeg at vide, at jeg skulle bare være hjemme 7 dage, og så må jeg gå ud. Så nu kan jeg komme med og handle. Rigtig hyggeligt. This is the outfit. Og leave it. Nu filmer den. Vi har lige prøvet at tage det her 5 gange. Vi vil rigtig gerne ud og rejse, men vi ved ikke lige, hvor vi skal tage hen, fordi at, det er jo koldt overalt i Europa. Jeg går i skole stadigvæk, jo, så 3.G, der er en masse terminsprøver, jeg ved ikke hvad her lige nu i SOP. Vi må lige vente med de der store rejser til efter sommer. Hvor kan vi tage hen? Ja, I må give os nogle bud. Vi taler ikke Maldiverne, vel? Så hvis I kender os nogle små steder. Det kan også være Letland eller sådan noget. Nej. Ukraine. I need some tan. Så er vi ved Lidl. Skal vi lige have mundbindet på her? In the Lidl. Er vi ready? Så er vi kommet til bagerafdelingen. Der er alle mulige forskellige ting her. Usange. Så har vi fået blandet nogle gørter her i. Se hvad vi har fundet. Oreo og mælkesnitter. Det er lige noget for os. Nå, hvad skal vi have? Den er her. Så skal vi have åbenbart. Ej, har du nogensinde smagt de der mochis? Mochis? Nej. Folk siger, altså det her det smager sygt godt. Det er så mærkeligt. Jeg kan godt prøve det. Husk at subscribe og give et like til dem. For det fortjener det meget. Nu går turen bare hjem. Vi skal også lige finde ud af, hvad vi skal lave det af. Vi vil gerne lave noget sjovt. Back in the summer house. Yay. Nej, jeg fandt den her gang. Nu skal I se, hvad vi har købt. Der er en donut her. En pølsehorn. Frokage, croissant. Så nu vil vi bare sætte os over og spise og se noget too hot to handle. Nu skal vi prøve at smage det her. Med noget Oreo Fresh Milk Snack. Det er spændende. Lad os se, hvordan det ser ud.
den her, den ned. Det smager faktisk af mælkesirup. Jeg giver den en 8 ud af 10. Det er lidt barnligt måske. Den varm. Den er meget chokolade. Ej, jeg ved ikke, hvordan du Vi tænker gerne, at vi vil ud og spise i aften på Running Sushi i Helsinge. Så jeg prøver lige at ringe til dem og spørge, om de har et bord sådan klokken 7 stykker, nu klokken 5. Hej, du snakker med Olivia. Jeg vil bare høre, om det er muligt at bestille et bord til i aften. Du kan bestille et bord til aften? Ja. Ja, hvor mange mennesker? To personer. Hvor meget koster det per person med sådan noget running sushi? I dag koster 149. Super. Hej. Hej. Og nu tænker jeg, at jeg skal sidde lidt med en aflevering. Jeg har før en engelsk aflevering. Jeg gider ikke lave den. Jeg hader afleveringer, seriøst. Det er det værste. Nu er klokken 7, og nu skal vi ind og have sushi. På Hokkaido Sushi. Ikke lige filme, når vi går ind. Nej, vi filmer ikke, når vi går ind, men det er lige her, vi skal ind. Ja. Så er vi her ved et seksmandsbord. Nu vil vi sidde og spise noget mad. Så vi ses senere. Emil, han har bare valgt at forlade mig nu. Så nu sidder jeg her alene. Han har været væk i 10 minutter. Det er så hyggeligt. Man føler sig slet ikke ensom. Jeg er lidt skuffet over sushien. Der er ikke rigtig sådan så meget, som jeg husker, det vil være. Jeg giver det en 4 ud af 10. Nu er han så valgt at komme tilbage igen, for det døde. Jeg smed ham væk, men så sagde jeg, at han godt måtte komme igen. Nu sidder han her og leder efter den gode sushi, der ikke eksisterer. Så tror jeg, hvis vi er færdige. 36. 37. Den tæller vist ikke. Hvor mange af dem her tror du, der er dine? Du har alle de der gule, som er frugt. Jeg har alle de orange, som er rigtig mad. Skal vi hjem? Jo. Sådan her. Oven på hinanden. Og så gør vi sådan, begge betaler, og så lægger man på. Sådan der. Så ser vi, hvilken en, der betaler. Skal vi gøre det? Ja. Ja. Ja, det gik jo så rigtig godt, og det var en simpelthen en succes at være på Running Sushi. Så det endte med, at du var mig, der betalte. Jeg skal da ikke overføre til dig. Og grunden til, at jeg kunne komme på restaurant i dag, var fordi, at vi tog en kviktest i går, og den var negativ, og derfor kunne jeg komme ind med den. Det er derfor, hvis nogen ikke forstår det. Yeah. Jeg læste en artikel med, at det kan man gøre, hvis man ikke har fået sit coronapas endnu. Det ser da meget spændende ud her. Efter du hånede mig i går. Ja, tak. Vi starter lige 2-2.